Jeg starter meget med ligesom at tage udgangspunkt i teksten, ikke? Og mærke, hvad den kan. Altså, jeg sidder ikke og laver baggrundshistorie først og alt muligt. Jeg synes, det for mig er det mest givende faktisk de første uger at få læst teksten igennem så mange gange som muligt. Og ligesom mærke, hvad den kan, og opdage ligesom nuancerne i det, ikke? Jeg ved ikke, hvor meget jeg trækker sådan på personlige erfaringer, men jeg tror, at det handler om at finde en eller anden genkendelighed i sin figur. Ligesom for eksempel her, hvor jeg spiller Majbrit i Små Forstyrrelser, som ligesom er blevet meget, meget hårdt svigtet. Så tror jeg ligesom, det handler om at kunne finde det der inde i en selv, det der lille svigt, som man har oplevet måske på en anden måde, end Majbrit har. Og så tage det, og så bruge sin fantasi, og så forstørre det, ikke? Og så tror jeg også, det der med karakterarbejdet, eller at skabe en karakter, det er jo sådan, for mig er det også vigtigt, at den ligesom skal kunne alt, ikke? Fordi man har så meget med sådan noget, åh nej, kan min karakter det, og kan min karakter det, men altså alle mennesker er jo virkelig komplekse, eller jeg kender det bare fra mig selv. Jeg synes nogle gange, jeg tænker, nå, så kunne jeg også det, eller så handlede jeg også sådan, eller nå, så var jeg åbenbart også sådan. Hvor det er jo meget sjældent, at menneske ligesom kun har 5 farver, de fleste mennesker har jo 1 million, ikke? Så det handler om at kunne give en karakter så mange farver som muligt, tror jeg. Altså, det er jo meget forskelligt, hvornår man ligesom finder en rolle eller en karakter. Altså, der er jo ligesom også noget, der er jo nogle ting, der ligger mere til højre benet end andet, ikke? Hvilket også kan være svært, fordi så er der jo også hele tiden den der frygt for at blive en gentagelse af sig selv. Eller man skal jo ligesom ud og mærke, at der sker noget nyt, og mærke den der angst, og så ligesom støde på sin egen begrænsning, tror jeg. Og så på en eller anden måde komme sig over den, eller arbejde sig igennem den, ikke? Og så synes jeg, at når man så gør det, er kommet over den anden, eller over på den anden side, eller har arbejdet sig igennem sin egen begrænsning på en eller anden måde, så er det, jeg føler, at der er noget i en, der vokser, ikke? Eller så er det, som om der er et ekstra rum, der sådan bliver udvidet i en, eller så kan man noget mere, og så et kort sekund, så føler man måske, at man kan alting. Og så finder man ud af, at det kan man ikke. Så starter det hele forfra.